Hvad sker der, når verden den vælter? Når tiden pludselig går i stå, og alt pludselig hører op? Hvad er der deromme på den anden side? Er lyset og mørket? Hvad sker der, når man forsvinder ned under overfladen, og alle ens indre lamper pludselig skifter til rødt? Når man dør? Det har tre nordjyske mænd valgt at fortælle. Ærligt og uden omsvøb. De har alle prøvet at dø. Og de er blandt den lille bitte promille af mennesker, der kan fortælle sandheden. Deres sandhed. De er de døde. Jeg hedder Jakob Sørensen. Jeg er 40 år gammel. Jeg bor i Hov sammen med min kone og vores datter. Jeg døde den 12.3.2004 i en arbejdsulykke. Jamen, mit navn det er Johnny Sort Jensen. Kommer fra Esso heroppe i Nordjylland. Jeg er gift. Jeg har 4 børn og 3 børnebørn og en mere på vej. Jeg har min egen konsulentvirksomhed. Lever af at holde foredrag og lave kurser. Og der var mit vendepunkt kom i livet. Det var fredag den 13. november 1981. Jeg var 18 år gammel, og hvor jeg blev kørt over af et tog og mistede mit liv. Jeg hedder Jørgen. Jeg er født i 1949. Min oplevelse med at dø er i 1962, hvor jeg forsøgte at begå selvmord. Det var en fredag. Jeg kan lige tydeligt huske det. Vi skulle på fodboldlejr med min fodboldklub. Så det var en dag, jeg glædede mig rigtig meget til. Jeg mødte klokken 5 om morgenen, så jeg stod op klokken 4 og gjorde mig klar, som jeg plejer. Og glædede mig til at komme afsted. Få arbejdsdagen overstået, hvis man kan sige det sådan. Og så turen bagefter med fodboldholdet. Det var en dejlig morgen. Fuglene sang og der var godt vejr, sådan en god dansk forårsmorgen. Det, der sker fredag den 13., det er, at jeg skal have besøg af 3 kammerater, som jeg går på skole med i Aalborg. De skulle tage tog til København, og aftalen var, at jeg skulle hente dem ind på hovedbanegården omkring midnat. For at komme ind til hovedbanen, så skulle jeg med S-tog fra Albertslund omkring kl. 23, lidt i 23. Og det, der sker, det er, at jeg er sent på den. Løber fra kollegiet op til S-togstationen. Da jeg kommer op ad trappen op på perronen, så er det, jeg husker, faktisk det sidste, jeg husker det her øjeblik, det er, at jeg snubler, jeg glider, fordi der er glat, og så falder jeg ned og slår min nak, og så aner jeg faktisk ikke mere af, hvad det foregår fra nu af. Det, der sker, det er, at jeg lander imellem skinnerne, ligger med min højre arm ude på sporet og er slået bevidstløs. Grunden til, at jeg forsøgte at kunne selvmord, er egentlig en lang historie, som jeg skal forsøge at gøre kort. Mine forældre var, da jeg blev født, henholdsvis ansat i postetaten og i sygehusvæsen. Mor var sygeplejerske og far var postbud. De levede egentlig udmærket. Ved et grumme uheld bliver min far fanget imellem 3. og 4. sal i Algade, hvor vi boede, af postrevisionen. Og han havde lige betalt huslejen med postvæsenets penge, velvidende, at pengene til huslejen lå på spisebordet etagen over. Det var der så ingen, der ville høre på det, så det endte med tjenestemandssager ude på gråt papir uden i unåde og uden pension og det hele. Og det er klart, at det var starten på en derut. Han forfalder til alkoholisme i den der, og samtidig med bliver min mor syg og mister sin arbejdsevne. Og det vil sige, så går hun min far og selskab, og de bliver stadig mere alkoholiseret. Mit arbejde bestod i, at jeg skulle hjælpe kranføreren med at få de her betonelementer på lastbilen og kørt ud på pladsen derude, så de blev sat på plads og gjort klar til, at der så kom en vognmand og hentede dem, når de så skulle køres ud til byggepladser osv. På et tidspunkt eksporterede mine forældre mig til Bornholm over til min faster. Udover at vi havde det sjovt, vi havde 6 kusiner derovre, så det var egentlig skideskægt, men så havde jeg den der følelse inde i, at jeg var blevet kasseret. Fordi de havde ikke brug for mig mere, de havde ikke noget til overs for mig, og de havde nok heller ikke noget at give mig. Men det er jo først her bagefter, jeg kan se det.
Men i alle fald kommer jeg tilbage, og det er, og jeg skal spare jer for hele forløbet, men det er det der forløb, som man også hører om i dag, hvor at misbrug, det fører til mere misbrug i en anden ende. Jeg blev misbrugt af mine forældre. Der er måske en meter mellem de her to lastbiler her, eller de her tre lastbilhængere, som de nu er parkeret. Og vi skal så som sagt have den ene tættere på den anden, så der kun er cirka en halv meters mellemrum mellem dem. Jeg går hen og lægger nogle klodser ved det første dæk der, og da jeg så egentlig er midt for mellem de to bagerste dæk på lastbilen, der begynder lastbilen så at trille tilbage. Og min første tanke det er, at det kan ikke passe det her. Hvad sker der her? Er der nogen, der tager pis på mig? Det virker så uvirkeligt. Jeg tænker ikke rigtig mere over, hvad det egentlig er, der er ved at ske, hvis man kan sige det sådan, indtil jeg så mærker, at nu sidder jeg fast. Vold og seksuelle overgreb hører det også med dig i. Og det er jo altså også noget, der sætter sine spor hen ad vejen. Men igen, så er den menneskelige sjæl jo en sjov fætter. Fordi man kan jo komme igennem det værste, og så komme over det på den anden side af sin ord. Altså ligesom om, at de, selvfølgelig ligger der nogle spor, selvfølgelig ligger der nogle sår, selvfølgelig ligger der nogle ar, der har været med til at gøre mig til den, jeg er. Jeg aner ikke, hvor lang tid det går, inden toget kommer, men det, der sker, det er, at jeg bliver kørt over to og fire vogne og ligger klemt under et hjul, sådan at jeg ligger helt fast. Var det ikke det? Men det der var bare så overvældende. Så ja, der var kun én vej ud. Så det var den, jeg benyttede mig. Og al luften blev egentlig pustet ud af mig. Og det er ligesom der, det går op for mig, at det er sgu alvor, det her. Der er noget her, der er, eller ikke er, som det skal være. Og jeg forsøger så at skrige om hjælp og råbe, men samtidig med kan jeg så egentlig bare høre, at lastbilen den gasser mere op i den anden ende. Det hele det væltede bare. Og jeg vidste, at min mor hun fik sovtabletter af mærket Pentymali. Det skal man holde sig fra. Men jeg vidste, hvor de var. Og inde i mit hoved skete der jo selvfølgelig den kortslutning, at det udover var, at der ikke var brug for mig, at der ikke var noget, så var det nok også min skyld noget af det, at det var overgået de gamle. Så for at gøre en ende på det, verden blev jo nok noget nemmere, når ikke jeg var der, så gik jeg ud og tømte pilleglasset og ned med det, efter jeg havde været ude og lufte hunden, vel at mærke. Og så gik jeg i seng og sov. Ja. Så sker der det, at mor på et tidspunkt kom op og får øje på det her tomme pilleglas. Hun var jo sygeplejerske. Så hun styrter ind på mit værelse og kigger, og der ligger jeg med symptomer med frode og munden, og hvad ved jeg. Så hun får sendt bud efter en ambulance og sendt mig på sygehuset. Så skal jeg lige lidt drikke. Det, der sker, det er, at jeg ligger fastklemt under hjul på toget på en af vognene. Og jeg aner ikke, hvor længe der går fra, at jeg bliver kørt ned, og til ambulancen kommer, til at man får toget fri. Men jeg kan gætte på, at der går måske et kvarter, der går måske 20 minutter, en halv time. Jeg er slet ikke bevidst om tid på det her tidspunkt. Jeg oplever det ikke. Jeg synes ikke, at i starten jeg oplever nogen smerte. Altså, jeg oplever det ikke, som om det gør ondt. Mere den der, altså det chok, at nu sidder jeg der, og jeg kan sgu ikke komme fri. Altså, og så går der, jamen jeg ved det ikke. Altså, for mig virker det jo, som om, at det, der gik lang tid. Men indtil jeg så finder ud af, at nu er det altså alvor. Nu kommer du ikke fri, og ja, du overlever sgu nok ikke det her. Det, at jeg bliver hentet af ambulancen, og kørt ind på Aalborg Kommune Hospital, som det hed dengang Aalborg Sygehus Nord. Det har jeg ingen som helst erindring om. Men det, jeg har, det er, at jeg vågner op på, hvad jeg egentlig tænker, var et operationsstue, hvor der står et hold af læger, sygeplejersker osv.,
og kæmper for at få tømt min maveindhold for de her, for at få mig reddet. Og der lige pludselig, der mærker jeg, at det svæver ud hen over det hele, og op i et hjørne af det her operationsstue, og kigger ned. Og jeg kan se, der ligger Jørgen der, og jeg er bleg som et stykke papir, og de pumper med det og så videre, og de knokler. Og så lige pludselig, så jeg kan ikke huske, om det er en efterrejsenødsæng, det her, eller om der lige pludselig er den her lyd af hjertet stopper. Men jeg kan i hvert fald huske, at lægen der siger, hov, nu stoppede hjertet, nu mistede vi ham. Altså, det er at dø flere gange den samme aften. Altså, jeg er død, mens at jeg ligger under toget. Men jeg husker også i glimt, at inde i ambulancen, der er der nogen, der siger, nu er han her igen. Og det samme sker inde på operationsbordet, hvor jeg oplever det her skarpt lys. Så det er der, hvor jeg kan sige, jamen, det sker tre gange den nat. Så er det så, at jeg egentlig forsvinder ud af min egen krop, begynder at svæve ud af min krop, og kan ligesom se byggepladsen overfra, og se mig selv hænge livløst hen over lastbiltraileren, og sådan kigge rundt på pladsen, kan se røgen fra lastbilen, der stiger op, når han forsøger at give den noget gas. Altså nogle, hvad skal man sige, ting er ligesom synlige, og igen, jamen her på det her tidspunkt, der er ikke noget, der går ondt. Altså der er stilhed og ja, hvad skal man sige, alt er egentlig rart, forstået på den måde, at man heller ikke bange mere eller noget som helst. Og mens jeg så svæver op og kigger ned på mig selv og kigger rundt, får jeg så øje, føler jeg, mens jeg hænger deroppe på min kollega der, som så ser mig, og så ligesom råber, stop, stop, stop for pokker. Og da han så råber det, der bliver alt sort for mig. Jeg forsvinder, eller hvad skal man sige. Det, jeg egentlig oplever på den her rejse, det er at komme ind i, det er at komme ind i lyset. Der er mange, der beskriver den her tunnel i nærdødsoplevelser, men jeg oplever faktisk, at det er at komme ind i et fredfyldt sted, et smukt sted. Og det, jeg egentlig, sådan oplever, det er, at der er en flod, og ved den her flod, der møder jeg nogle skikkelser. Jeg er på en rejse, jeg går forbi den her flod, og det, jeg så kommer frem til, det er en pyramide. Jeg blev omgivet af et fantastisk hvidt, ikke voldsomt blændende lys, ikke så blændende som projektørerne her, men sådan et rart hvidt lys, et kort stykke tid. Og så forandrede scenen sig. Og jeg kom ud til noget, hvor jeg egentlig, i dag vil jeg sige, at jeg stod og kiggede på det med åbenstående mund og blafferne på lyber. Det var simpelthen smukt. Blå himmel og en blomstereng, hvor der var blomster, der var grønt, der var virkelig rart. Og en behagelig temperatur. Jeg kan ikke huske, om der var lyde på det der. Men jeg kan bare huske, at det der synsindtryk, det stod jeg lidt og kiggede mig med i. Det var så fantastisk flot. Jamen, altså, da det bliver sort, altså da jeg ligesom forsvinder efter de har set mig, jamen der er helt stille, der er ikke nogen, der er ikke nogen lyde, der er ikke noget, det gør ikke ondt, og jeg har ikke rigtig, altså det virker, det, tid er ikke, altså der er ikke noget, jamen tid eksisterer ikke, hvis man kan sige det sådan, det er bare man ligesom hænger og svæver der, eller er i et tomt, sort univers. Og helt ude for enden er der sådan en lille bitte hvid plet, som man bevæger sig imod. Det, der egentlig sker, det er, at jeg går op ad trappen og kommer op for enden af den her pyramide og kommer ind i
i et rum, hvor at, det kan godt lyde lidt fjernt det her, men der er Elin Pejs, der sidder en person på et alter, og så ligger der et svær på et andet alter. Og jeg har sådan prøvet også efterfølgende sådan at søge, hvad kunne det her være for en person? Og det kan godt lyde langt ud i hampen, men altså, jeg tror, den tætteste at komme, det er en gudinde, der hedder Athena. Og så er det lige pludselig, at jeg får øje på en figur der. Og da jeg får kigget nærmere på figuren, der kommer nærmere, så kan jeg se, det er min mormor. Min mormor, som var svensker og havde boet tidligt i landet, havde haft sin hårde tilværelse. Hun kommer ligesom imod mig i sin sorte enkedragt. Hun blev enke i en gang i 1920'erne, og havde kæmpet sig igennem og fået hendes fire børn igennem faglige uddannelser, gjort et stort stykke arbejde, kæmpet sig igennem. Så hun var noget stramme i betrækket altid. Jeg var sgu bange for hende, da hun levede. Og jeg kan ikke huske, hun nogensinde snakkede til mig. Jeg kan ikke huske, hun nogensinde smilede til mig. Men hvis jeg ville snakke med hende, så måtte jeg gøre det på svensk og forstå svensk, for hun blev ved med at snakke skånsk til hendes dødsdag. Og det, jeg kan huske, derfra hun kommer, det er, hun kommer med armen sådan ud til siden. Og så siger hun på svensk, så smiler hun til mig for første gang. Det hun, jeg kan ikke huske, hun nogensinde har gjort det før. Så smiler hun til mig og siger, Jørgen, endte ny, til hvert endte ny. Da jeg egentlig er så tæt på lyset, så er der et eller andet i mig, der siger, at altså, det var det. Nu er det slut. Jeg tænkte ikke, nu er du død, eller nu er det bare forbi, eller hvad skal man sige. Og der stiller sig så to skikkelser ind foran mig. Kan jeg ligesom fornemme lidt længere frem, og jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke se, hvem det er, men jeg kan sådan fornemme to skikkelser, der stiller sig ind foran mig. Der ligger det her svær på det her alter, og jeg får at vide, at jeg må have lov at hente det svær, når jeg er klar til det. Svær er ikke til at kæmpe med, det er ikke en krig. Så det er mere et svær til at finde løsninger. Det kan ikke helbrede, men det kan måske være med til at give svar på mange ting. Og jeg turde ikke at tage det svær med mig på det her tidspunkt. Og da jeg så kommer tættere på, kan jeg så se deres ansigter. Det er min morfar, min onkel, som begge to desværre er døde kort tid forinden. Og ligesom siger til mig, at det er ikke din tid nu. Du skal vende om. Det næste, jeg husker, det er, at jeg kan høre lægens stemme igen, der siger, så, nu har vi hjerterytme. Og så slår jeg øjnene op og kigger, og kan se, at de er der, og jeg kan ligesom se, at de er jo et glæde. Nu har de åbenbart reddet mig, så det. Og så klapper jeg glukkeren i igen og sover. Og det næste, jeg faktisk husker, det er, at der er nogle skikkelser, der siger til mig, at nu skal jeg gå tilbage. Og det, der så sker, det er, at jeg vågner op. Jeg ligger under toget, jeg ligger i klem. Og mærker kulde, jeg mærker smerte. Og det siger jo sig selv, at jeg får knust min arm, så det gør selvfølgelig også hun ondt, det her. Der vågner jeg så igen med et sæt og kan høre folk omkring mig. Nogen græder, nogen skriger, og andre forsøger ligesom at tale de andre til ro. Og det første, jeg ligesom gør... Det er noget, jeg har fået at vide. Jeg kan ikke selv huske det. Det er, at jeg egentlig forsøger at berolige dem, der står omkring mig og siger, at det nok skal gå. Jeg tror stadigvæk, at jeg egentlig er død, eller hvad skal man sige. Jeg er et sted, hvor tingene ikke går ondt, og hvor alt er godt, og derfor skal de heller ikke være bekymret på mig, hvis man kan sige det på den måde. Efter at jeg ligesom er på vej ind i bevidsthed, så bliver jeg kørt over på børnepsykiatrisk og vågner egentlig rigtig op der. Og der kommer jeg der så under og bliver tilset af en børnepsykiater. Og det sjove er, at selvfølgelig koncentrerer de sig om at få ligesom fysisk mig igennem det. Men deres store fokus er, kan jeg se bagud. Ikke at finde ud af, hvad der forårsager det.
Altså, den her snak her, som vi har nu, den havde måske hjulpet allerede der, men det var slet ikke det, der interesserede dem. Interesseret var bare, at de fik stemplet, pubertets uberegnelighed, og så en gentagen spørgen, vil du gøre det igen? Og det forsikrede jeg, nej, det skal jeg nok lade være med. Og så blev jeg udskrevet, og så blev der jo ikke gjort mere ved det. Da jeg kommer tilbage til livet, der oplever jeg smerte. Men jeg er også sikker på, at på det tidspunkt, at der er kommet ambulanceridder, og, som altså, forsøger mig at få mig fri fra toget. Toget, det skal bakkes væk og så videre. Jeg bliver formentlig bedøvet, så jeg husker ikke mere af selveste ulykken og det at ligge under toget. Men altså, fordi først i det øjeblik, jeg vågner op næste morgen i hospitalssengen, altså der er jeg fuldt ud klar over, at min arm den er amputeret. Selvfølgelig gør det også ondt, og forbindingen, jeg har blod spændt til, jeg har drop spændt til, men der er jeg fuldt klar over, at min arm er væk, selvom jeg egentlig ikke kan huske selveste ulykken. Og så er det som om, at lige pludselig så går der et lyn igennem mig, altså så går jeg i panik, fordi så går det op for mig, hvad der er sket. Og jeg forsøger at bevæge mig. Jeg er bange for, at jeg bliver en invalid. Forsøger at åbne mine øjne. Jeg kan så hverken bevæge mig eller åbne mine øjne. Under selve ulykken, eller da jeg bliver klemt, bliver alt blodet presset op i mit hoved. Så mit hoved er dobbelt størrelse, og mine øjne er blodsprængt. Så selvom mine øjne er åbne, er alt sort, og jeg kan ikke se noget. Og det gør virkelig, at jeg går fuldstændig i panik, og da jeg så, som sagt, gør det og forsøger at bevæge mig, kan jeg så mærke, at jeg har ondt i hele min krop, og jeg begynder så at skrige. Jeg kom jo basalt set hjem til nøjagtigt den samme situation, som jeg havde forsøgt at forlade. Der var ikke sket noget der. I hvert fald, mine forældre snakkede ikke med mig. Der gik et kvarter, 20 minutter, inden ambulancen kom. Et kvarter nok. Og mine forældre når så at komme, inden ambulancen kommer, for jeg har åbenbart sagt, eller råbt, fortalt min forældres telefonnummer, mens jeg lå der og stadigvæk ikke var kommet helt til mig selv endnu, så de har så kontaktet dem, de er kommet derop. Og ligesom da jeg så hører min mors stemme, falder der lidt ro over mig. Det gør det hele lidt mere betryggende, at nu er der i hvert fald en, jeg kender. Jeg tror dybest set ikke, at de var klar over, hvad det var, de gjorde ved mig. Og jeg tror egentlig dybest set ikke på, at de var onde. Men det løb ligesom med dem. Og det kan jeg jo så nemt sidde her nu, i min arkværdige alderdom, og sige, nå ja, det var nok sådan. Og ligesom efterrationalisere på det. Men det var beep, ikke særlig sjovt at lægge krop til dengang. Jeg har jo også tænkt, at det her fantasi, er det en drøm, eller er det ens underbevidsthed, der har tænkt de her tanker, fordi det er jo svært at konkretisere de her ting. Men jeg har det også på den måde, at lad os sige, det er en fantasi, så er det saftsus med en god fantasi. Er det en drøm, så er det faktisk en god drøm. Og er det underbevidsthed, så vil jeg også sige, jamen så har vi måske nogle redskaber, som kan være med til at gøre det langt nemmere for os selv, når livet det gør ondt. Jeg er helt sikker på, at der er en mening med alting. Og det har jeg helt sikkert fået efter det. Den første kortvarige konsekvens var, at de gamle, de fik altså, mine forældre fik ikke lov til at have så meget med mig. De fik lov til at gøre det. Jeg sagde fra. Til deres store desperation. Jeg gik bare ind og klappede med døret på min værelse. Jeg ville ikke være med til alt det der. Og siden er der sket det, at jeg har ligesom haft en tro på, nå ja, det værste, der kan ske. Det er jo ikke det værste, der kan ske. Hvis jeg er tydelig i det, jeg siger det.
et eller andet sted har jeg lige fra dag et måske ikke reageret, som man normalt vil gøre i den her situation. Fordi allerede dagen efter begynder jeg at øve mig i at skrive med venstre. Allerede dagen efter, der lærer jeg mig selv at spænde snørebånd med en hånd. Allerede dagen efter kommer min kammerater på besøg og klapper mig på skulderen over, at jeg overlever. Så jeg har det sådan lige fra første øjeblik, at jeg er bevidst om, lad os sige, at Gud er der, så har han jo lige nok holdt hånden over mig i det her øjeblik, hvor ulykken den sker. Så man kan også sige, at det er ikke normalt, at man 2 dage efter er blevet amputeret og siger, at nu vil jeg gerne udskrives. Det kunne jeg ikke få lov til, men jeg kommer ind fredag den 13. til midnat, måske den 14. og den 19. der er jeg tilbage i Nordjylland igen. Så det går også lynhurtigt, fordi jamen, det er jo livet, det betyder noget. For hvad er det værd? Siden jeg ligesom blev udskrevet fra sygehus igen, der har jeg dybt inde i mig som en kernedel af mit væsen været sikker på, at der er noget efter døden. Jeg har været sikker på, at det så sgu meget rart ud derovre. Jeg vil sige, før jeg begik selvmord, var jeg utrolig frygtsom og utrolig bange for alting. Jeg har ikke været særlig bange siden. I stedet for at sidde og frygt døden, om der er noget bagefter, det har jeg jo lige fortalt, at jeg har oplevet noget, men hvis det viser sig, at der ikke er noget, så hjælper det jo ikke at være skuffet over det, inden det sker. Sådan har jeg det. Altså, jeg synes, det der er min gave i den her oplevelse, det er, at jeg får lov at leve videre. Og det må være det, jeg skal sætte pris på. Det er min hverdag og de oplevelser. Altså, jeg har slet ikke den der distance til døden, føler jeg ikke. Altså, man har vel et eller andet sted, altså, at man er bange for at dø, og det er jeg i den grad også. Men alt det ubehag, jeg forestillede mig før, der ligesom fulgte med, og det at skulle dø, det eksisterer ikke. Altså, det føler jeg ikke. Hvis om det er paradis eller whatever, altså det er et fredfyldt sted, der er ro, der er harmoni, så man kan sige, at hvis det er døden, så er det ikke sådan, jeg går og frygter den. Men jeg er heller ikke der, hvor jeg er klar til at dø, fordi jeg har mange ting, jeg skal opleve endnu. Jeg ved ikke om, altså troende, jeg var ikke troende før, jeg føler mig heller ikke mere troende nu, andet end jeg tror på, at der er noget mere end, altså der er mere mellem himmel og jord. Altså der er noget, som man ikke kan se, hvis man kan sige det sådan. Og det er jeg sikker på, er det, der har reddet mig. Altså har gjort, at jeg sidder her i dag